Manitoba Jota. Hi. Hi. Mega geile Szene. Ja. Mega hat ihn bekommen, du gebar. Again. Yeah. Blind pass for Mane and swept in by Henderson. Hey! Fuck one eyes. Catch a shoot. No. You're so victim. And enter a second decade of Merseyside dominance. Provided. Mane was onside when he received this pass. Ej, så kalder de til VAR på den. Det er fandme løgn. Nej, det er dumt. Det er også bare så typisk, hvis de ender med at dømme her offside. Hvad er det overhovedet, de måler efter? Er det hans albue? Det ligner det, altså. Man må ikke engang score med albuen. Altså, hvordan kan han så være offside med albuen? Given what's on it. Given the nature of the day. Given the special nature of the game. To deny this goal would be to break red hearts. Red hearts. Det er så typisk altså, at de vil jeg gøre det der. Det er så fucking, det er så latterligt. Jordan Henderson's match winner. Og selvfølgelig sker det med Everton. Ja, alle. Altså, han er jo ikke engang i nærheden af at være offside. Er det okay, skifter? Ja. Okay. Der er en kamp her. Det er, han er lidt. Det vil break here for oh, Gabriel Jesus smacked it into the net. It's not going to count because he was in an offside position. Tiny chance in the face of a Douglas Costa move, and here now Neymar again checks inside. Oh, down in the middle. This time will point to the penalty spot. The arm of Gonzalez was across Neymar. As a killer, it's VAR. Decided that there was no penalty. Hope still springs eternal for the Brazilians. It's perfect. It's They've got it. Sådan der. Ja, altså. Nej, den er ikke, den er jo ikke uden for stregen. Den er jo lige på. Ja, det er fint. Skal vi ikke det er okay. Ja, ja. Tag lige med. Skal vi? Ja. Nej. Jeg har fået en bøde. På vores parkering. Det kan da ikke passe. Nej! Hvad? Holder det lov? Så er der en, der har kaldt til VAR i Uniparken på en parkering, ser det ud til. Igen? Ja. Kan det ikke være så svært at parkere? Nej, det skulle man ikke tro. Nå, hvad ser vi? Jamen, det er en parkering, der er blevet dømt til, at den holder forkert. Altså, den holder uden for stregen, men altså, den er jo ikke uden for stregen. Altså, du kan jo se, den holder jo bare på stregen. Jamen, den er på stregen, som du siger. Men så skal de jo stadigvæk have en bøde. De holder jo ikke inden for stregen, når de holder på den. Nej, men... Altså, det er jo enten eller. Ja, jamen, det er jo selvfølgelig rigtigt nok. Vi har i forvejen givet mange bøder til samme situation. Så kommer de bare tilbage, så de skal have bedre. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, så vi sender stadig den bøde? Ja, ingen diskussion. Okay, så skriver jeg det. Ej, okay, så bliver den underkendt. Det er fandme nederen. Kæft noget lort! Ej! Kan man, what? Kan man ikke klage over det her eller sådan noget? Det tror jeg ikke. Det er dumt. Så kan det også være lige meget. Så vi ikke bare fortsætte, så vi lige vil ikke få flere bøder. Dejligt. Ja, dejligt køligt. Har du ikke et tæppe med eller andet? Jo, selvfølgelig. Ja. Hvad laver du? Hvad? Puttede du lige noget i min sodavand? Nej. Det kunne jeg da høre, du gjorde. Nå, gjorde jeg ikke.
Hvorfor kalder du det? Jeg kalder til VAR. Så er der kaldt til VAR i Uniparken. Det ser ud til at være en spændende episode den her gang. Ja, der sker i hvert fald noget, der ikke er helt tydeligt her. Nå, det jeg kan ikke lige se, hvad der sker. Det skal vi have tættere at kigge på det her. Så er det heldigt, vi har nogle nærkameraer på det. Hov, for søren. Hvad sker der her? Okay. Okay, han gør noget, han ikke skal. Men det er det en lille pille? Ja, det ligner det. Og så over i hendes sodavand. Ja, det ser sgu ikke for godt ud, det der. Ej, mester, den er fandme ikke for god. Ej, det er det godt nok ikke. Hvad... I hvert fald en bøde. Det er det, ej, i hvert fald, men... Skal vi ikke også... Vi ved ikke, hvad for noget pille det er. Hvor farligt det er. I retten med ham. I retten med ham. Fuck dig. Du kom noget i den. Seriøst. Det er slut, det her.